Hi guys, I'm Lynn Gwynard, and we'll learn Danish from scratch. Okay, let's start with Duolingo. Bier. Bier. Sorry, this sound is on. Great. Ebla, ebla. Æble. Æble. Mand. Men. Rikke. Drikker. Rikke. Dreng. Dreng. Okay. Good job, Quinna. Kvinde. Kvinde. Du. Manden og kvinden. Manden og kvinden. Kvinden. Han drikker vandet. Han Han drikker drikker vandet. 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 Han spiser brød og drikker vand. Han spiser bød og drikker vand. Great job, man. Mand. Vand og brød. Vand. Vand og Og. Brød. brød. Hun er en kvinde. Hun er en kvinde. Pia. Pige. Pige. Kvinde. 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 Dreng. Dreng. Er. Er. Mand. Pige. Pige. Du. Er. Mand. Mand. Et. Yay. Great job. In. In. Men. Mand. Men. Pia. Pi. Pige. Yay. Ja. Yeah. Er. Great job! See you next time! Bye!